Hej. Hej. Manu, velkommen til. Tak. Det er så min arbejdsplads. Den lange vej op ad trapperne. Jamen, jeg er jo også børnebogsforfatter. Jeg er også integrationskonsulent. Jeg er også kogebogsforfatter. Fodboldspiller for FC Roer. Nu bevæger du sig igen. Jamen, det her, det er noget, som vi kan være stolte af. Det er verdens mest, så vidt jeg har hørt, mest præcise mekaniske ur. 146 meter. Altså det hvor vi skal hen, det heroppe. Der. Altså lige nu, der er jeg i gang med at lave et kæmpestort mailingsprojekt for dommere i den arabiske verden, så de kan konfliktmægle og løse konflikter dernede. Jeg er også i gang med at udvikle et spil også, og det er også fedt, ikke, at kunne få lov til at gøre den slags. Og så er jeg i gang med min næste kogebog også. Altså det er sådan en ekstra trappe, altså hele vejen ned til. Sådan meget, der er masser af hemmelige rum her. Det er helt vildt. Kan du se, at vi knækker nøglen? Det er lidt noget pinligt. Ja. Den sidste rundvisning på Rådhuset nogensinde. Jeg har det af Manu fra Det Radikale Venstre. Hej. Ved du hvad? Jeg står helt øverst oppe i tårnet, ikke? Jeg har lånt et par nøgler nede hos forvagten dernede. Og den aller sidste dør, inden jeg skal ud på platformen, den kan jeg sgu ikke få op. Ligger der nøgle her et eller andet sted, eller? Nå, det skulle jo meget. Ja. Det er fandme surt at komme så langt, ikke? Ja. I sit liv. Og så... Skal jeg prøve, om jeg kan? Det er mere så, der kommer nogle andre hænder på. Jamen, det var bare nu, ja. Værsgo. Ej, det er kraftigt godt, det der. Hvor svært kan det være? Hvor svært kan det være? Men der er en grund til, at jeg er politiker. Ja, og jeg er låsesmed. Ja. Det her, det er faktisk kun anden gang, jeg er her i mit liv. Jeg er simpelthen ikke turde at tage herop, fordi jeg lider af sådan en udpræget højdeskræk. Og det er i hvert fald troet. Da jeg så kom der var det jo, altså så fandt jeg, gud, det er jo væk. Altså, jeg kan godt være heroppe, så det har virkelig været grænseoverskridende og helt vildt fedt. Og så også selvfølgelig opdage sådan København på den her højde her. Og jeg har altid drømt om at komme herop, ikke? Jamen så herinde, der er det jo sådan, at Det Radikale Venstre, vi samarbejder jo meget tæt med Socialdemokraterne, Ritt Bjerregaard. Så jeg sidder sådan i en form for ledelse hos Det Radikale og udvikler så den politik, der skal være i den her by her.